Det er fordi, jeg er en humlebi. Den ved ikke, den ikke kan flyve, og jeg ved ikke, at jeg ikke kan lave en forestilling uden at have penge og producent og den slags. Og det havde jeg heller ikke kunne lade sig gøre, hvis ikke det var, fordi jeg havde fantastiske mennesker i mit liv, som altså, har stillet op og har hjulpet. Og jeg har søgt penge, og jeg har også fået, sådan så produktionen går i nul til sidst. Man har opkaldt en kage efter mig. Jeg gik op i Emilies Hjertebanken, det år jeg kom ind på skuespillerskolen. Emilies Hjertebanken er fra 1840. Er en vaudeville-tekst, som er skrevet af Johan Ludvig Heiberg til Johan Louise. Og i den forbindelse fik jeg så kom jeg ind på skolen, og så fik jeg hendes erindringsværk, Et liv genoplevet i erindringen, som så har stået på min reol i 10 år. Hvor er du, Ludvig? Jeg har forsøgt at læse det flere gange i løbet af årene, men jeg kom til side 27 og smækkede bogen i, og synes, det var noget gammelt lort. Jeg hader ham! Jeg hader ham! Men lige pludselig så kunne jeg relatere til en masse af de ting, som Johan Louise Heiberg ytrer. Min ridder. Min elskede medspiller, min kunstbror. Vi kunne sammen flyve og ophøje det smukke i kunsten. Så var jeg fanget, og eller min nysgerrighed blev vagt. Og det blev så hurtigt til en besættelse. Jeg sad til møde her på Teatermuseet hos Peter Christensen Teilmann, som er direktør. Og uden at jeg overhovedet tænkte over det, så røg det ud af munden på mig, at når man, jeg kunne jo skrive en forestilling om Johan Louise Heiberg. Og så sad jeg herinde i november måned, og sidste år, for et år siden. Man skal der i skole som en dejlig stjerne, som man beundrer i det fjerne, og som man ej kan komme nær. Altså, jeg forhandlede med forsvaret om at få lov at spille i Søkvæsthusets have til sommer, altså 2013. Der boede ægteparret Heiberg i 20 år, og den have, som hun anlagde, den eksisterer endnu. Og det er faktisk der, handlingen i forestillingen foregår. Han er slap ind i vores paradis. Jeg spiller kun 3 dage. Den 24. Nej, den 22. Hvor er det godt. Den 22., 24. og 27. november. Det er fordi, jeg er en humlebi. Den ved ikke, den ikke kan flyve, og jeg ved ikke, at jeg ikke kan lave en forestilling uden at have penge og producent og den slags.